Okay, så prøver vi noget nyt. Det her det er en video, hvor jeg kibitzer, altså kigger på Russian Robot, Episode.dk, AKA, Mads Hebsgaard, Bertil Melhoff, something, Pedersen, Jensen, something, der spiller mod hinanden. Og det er det Mads, der er hvid. Og så vil jeg så kommentere spillet undervejs, og ligesom komme med, hvilke tanker jeg har om deres træk. Så melder lige klar. Her er de her i gang med at skyde. Kamera kører. Bo på sættet. Og action. Så de spiller sikkert bunden til D4, fordi det er det, jeg ligesom har anbefalet alle at spille. Og så har vi mulighed for at lave en Queen's Gambit, og det er også det, der kommer, og det er sådan en Slav Defense. De spiller træk det meget hurtigt her. E3 synes jeg virker lidt kedeligt på det her tidspunkt, fordi at nu har han for eksempel ikke mulighed for at spille løber til G5, som vil angribe den her springer. Det er en mulighed, han ikke har. Det ikke, jeg siger ikke, at det var noget, han rigtig gerne ville have gjort, men du ved, der er ikke nogen grund til at spille E3 nu, fordi at den bunden på D4 var ikke angrebet, så hold flere muligheder åbne, hvis ikke du har nogen grund til at begrænse dig. Det her dårlige træk fra Bertils side løber til E6, fordi at det blokerer hans bunden på E, hans kongebunden, som ellers optimalt i den her struktur gerne ville stå på E6 og lave sådan en triangel. Så en trekant, det ville være en semislav opstilling her. Og jeg synes, det ser ud til, at hvid har fået klart den mest sammenhængende åbning, har to potentielt gode løbere stående på B2 og D3, og skal bare have fundet nogle gode steder til sine springere, og der er jo både C3 og F3, eller eventuelt springer B1 til D2 også, hvis han skulle være interesseret i det. Og man kunne overveje faktisk her, dronning C2 er fint træk også, laver et batteri med dronning og løber mod der, hvor vi forventer, at sort kongen vil rokere hen. Og man kunne overveje at have en lavet plan, som hedder bunden til H4 til H5, bytte bønder, H-bunden for G-bunden på den ene eller den anden måde, så have klar med tårnet i forbindelse med løber, dronning, batteri, der alle som står og peger ned mod kongen, hvis kongen altså ender med at rokere over til kongens siden. Det er en god ting at have baghovedet i hvert fald, at det er en mulighed, fordi jeg vil mene, at hvids løbertræk til E6 har crampet hans position tilstrækkeligt meget til, at hvid har fået, sort løbertræk til E6, til at hvid har så meget mere tempo, at man kan overveje sådan nogle lidt reckless planer. Et hack attack, tror jeg, de kalder det på engelsk. Så nu har vi den første lange overvejelse fra sort side, Bertil. Hvilket træk er skriger på at blive? Altså for det første, så den løber på E6, den står virkelig dårligt her. Også et træk, som jeg virkelig ikke kan anbefale. Springeren var udviklet og stod et fint sted, mens at løveren på F8 ikke var udviklet, tårnet på H8 og tårnet på A8 heller ikke var udviklet, og kongen var ikke sikker. Den her plan her ligner nærmest en eller anden form for angrebsplan, men du har ikke lyst til at lave et angreb med to brækker mod 16 brækker, med mindre at der er en eller anden specifik fejl i den måde, de brækker står på, og jeg kan ikke se nogen specifikke fejl i den måde, de her 16 brækker, som han er i gang med at angribe, står på. Så PT ser ud til, at Bertil han er i gang med at lave en eller anden kamikaze-angreb her. Men lad os prøve at se, om vi kan retfærdiggøre springer til G4. Hvad gør det? Det er truer bunden på F2, som er forsvaret både kong og dronning. Det åbner op for F-bunden,
Så han kan måske spille bunden til F6, og så løber til F7 eller et eller andet. Ser meget syret ud, plus at den springer jo nemt kan sparkes væk, hvis hvid bliver træt af den, så kan han spille H3. Så hvid fokuserer meget mere på at have en harmonisk udvikling, hvor sort... nu spiller sort så til gengæld et fint udviklingstræk. Laver en fianchetto eller fianchetto. Jeg er faktisk usikker på, hvad det hedder, fordi forskellige mennesker kalder det fianchetto og fianchetto. Men i hvert fald så stiller han løberen på G7, som er den længst mulige diagonal, sådan en løber kan stå på, og så neutraliserer den på sin vis. Hvids løber, der står på den samme diagonal. Skal vi se, så bliver der spillet springer G5. Det angriber selvfølgelig løberen på E6, men jeg vil ikke anbefale at slå den løber, fordi den gør noget, den er værre for sort, end den er, end den er for hvid faktisk. Fordi at den sådan forhindrer hans udvikling, fordi den står og forhindrer, at han kan spille bunden til E6, som er det træk, han helst vil spille i den her opstilling her. Hvad gør det ellers? Gør det noget særligt ellers? Det kan jeg umiddelbart ikke se. Her vil jeg helt sikkert have anbefalet at spille springer til C3 eller til D2 i stedet for. Altså springeren på B1 og få den med i spillet. Og så når den var med i spillet, så bruge tiden på at udvikle en eller anden form for angrebsplan. Eventuelt også lige bruge et træk på at rokere. Skal vi se her. Men okay, der er en skak der mod kongen, men kan vi ikke principielt bare spille løber til C3 og så B lige så roligt dronningen om og smutte igen? Er det ikke på sin vis, er det også det, der bliver gjort? Skal vi se, om der bliver vundet noget om sort? Ja. Sort prikker står uharmonisk, synes jeg. Den eneste prik, jeg ikke kan lide at vide, er springeren på G5, som... altså... ikke rigtig laver noget fornuftigt. Det ville være fedt at have den stående på F3, hvor den ville kontrollere midten, eller angribe midten rigtig meget. Og man kunne overveje her faktisk at holde kongen i midten. Det er selvfølgelig lidt hvide konge holde den i midten. Det er selvfølgelig lidt... problematisk. Nu kan vi i hvert fald ikke lave kæde. Sort truer skakmat. Hvis hvid laver rokade til kongesiden, så er der en super dødelig skakmat på H2, som ikke vil kunne forhindres. Det skal i hvert fald forhindres. Så nu laver springeren et eller andet. Men det er jo ikke sværere end at hvid spiller bunden til H3, som han gør nu. Og så... så må den springer flytte sig. Men alle de her sådan træk, de gik i gang med, for eksempel springer G5 og så videre, har ligesom tvunget spillet ud på en kurs, hvor de bliver nødt til at tage stilling til de her træk her, i stedet for at få alle brikkerne sat som en del af den harmoniske opsætning. For I kan se, hvis han i stedet for at rykke springeren igen, så rykker den op til G5, hvis han bare havde spillet springer, D2 eller springer F3, altså springer på B1, så havde han kunne lave rokade, og så havde alle hans brikker stået optimalt. Så havde der ikke været nogen svagheder, og så ville han have langt flere muligheder for at udvikle forskellige typer af planer, hvor at de planer, han har mulighed for at lave nu, er mere begrænset, fordi at det er færre brikker, der kan kombineres for i forskellige mønstre. Hvorimod, at hvis alle brikkerne havde været i spil, så havde det været nemmere at lave den perfekte plan mod de specifikke fejl, der er i sorts, i sorts setup her. Skal vi se... Så
blev den slået der. Nu vil jeg sige, nu har sort det egentlig rimelig godt i forhold til før. Jeg vil helt sikkert ikke anbefale at bruge en potentielt god brik på at slå en dårlig brik. Det kan jeg slet ikke anbefale. Altså, den løber, der stod der på E6, var et stort problem for sort. Og er det ikke længere. Og den springer, som hvid havde stående på G5, var en fin springer, som ville bare kunne rykke tilbage til F3, og så ville den stå og kontrollere midten, og ville være bedre. Så det, hvid i virkeligheden gjorde, det var, at han byttede en af sine gode brikker for en af sorts dårlige brikker. Så det kom jo ud til sorts fordel. Nu kan sort for eksempel relativt sikkert lave en rokade til kongesiden, eller til dronningesiden måske. Dronningesiden, det er nok lidt for risikabelt, fordi at hvid har mulighed for at slå med C4 slår D5. Okay, han spiller simpelthen bare, han forsøger at resolve the tension. Det kan jeg godt være med på. Det kunne godt være et godt trick, det der. Han forsøger at gøre noget, han har den her dobbeltbunden, ikke, på E, og den er sådan næsten ubrugelig, så hvorfor ikke bare smide den ind i mixet her. Hvis hvid ikke gør noget, så spiller sort bare bunden til E4 og får en klampe og vil nok sandsynligvis få fordelen og få en god position efter det træk. Hvis hvid slår bunden på E5 med sin egen bunden på D4, så slår sort med sin springer på E5. Altså det jeg snakker om, det er D4 slår E5. Jeg tror, jeg kom til at sige D4 slår E4, hvilket ikke lader sig gøre. D4 slår E5. Springer på D7 slår E5. Løber slår E5. Dronning slår E5. I den position, det kan være, det er det, der sker. Så lad os prøve at kigge her. Løber slår, dronning slår, og rokade for hvid, fordi dronning angriber tårnet på A1. Alternativt kunne man lade være med at slå. Jeg vil faktisk ikke slå, hvis jeg var hvid, ville jeg ikke slå den springer der, det tror jeg ikke. Hvad ville jeg gøre? Det ser ud som om, at sort er ved at komme godt og grundigt tilbage i spillet her. Jeg ville nok måske lave rokade til kongesiden. Hvad gør han så? Slår han så slår min hvide løber, min hvidfeltede løber på D3 med springeren. Slår tilbage med dronningen. Det ser okay ud. Så vi må give nogle kudos til Bertil til sort her, for at ligesom at have vredet sig ud af de fejl, han har lavet. Hov, skal vi lige prøve at se, er der faktisk, kan hvid spille løber slår, dronning slår, løber slår, G6, skak. Okay, men løber slår, G6, skak. H slår G6, dronning slår G6, skak, kongen F, hvad vil det så blive, F, kong F8 selvfølgelig, og godt være, der var noget fusk der, men okay, en rokade, det ser faktisk også rimelig fornuftigt ud. Sort kan godt overveje at slå løberen på D3 med sin springer, så vil der i hvert fald være et batteri mindre at tage stilling til. Og det er en god løber, der står der. Den har mulighed for at lave nogle ofringer pt. Har den mulighed for at lave nogle ofringer på G6, som godt kunne blive rigtig nasty, hvis ikke springer stod på E5. Det vil selvfølgelig kræve, at der var måske lidt flere brikker til at støtte dronningen deroppe, men men det er noget, der hænger i luften til fremtiden i hvert fald. Tidsmæssigt så er de nede på omkring 3 minutter begge to. Så jeg forudser, at de begynder at skulle spille en masse træk enormt hurtigt lige pludselig.
Okay, det ser ud til, at sort nu er næsten tvunget til at bytte den. Den løber, den springer af, for den løber på d3, så gør han det, så slår hvid med d slår c4, så slår dronning c4, og så har sort fået åbnet et godt angreb op fra sit tårn på d-linjen. Bum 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 bum. Og til gengæld er det vil være rimelig potentielt farligt for for hvid. Jeg skal se om han gør det. D slår c4. Så jeg tror måske jeg vil foretrække at være sort i den her position. Man skal huske, eksempelvis i poker, hvis du lægger dig på en dårlig hånd, du har fået 2-7 unsuited, og så lægger du dig, og så kommer der et flop, som hvor du ville have haft the nuts, du ville have haft den bedste hånd. Og så er nogen, så bliver de, så får de nederen på. Men du skal ikke have nederen på, du skal have optog på, at du lavede det korrekte play på din hånd. Det samme gælder også i skak. Hvis du laver en dårlig åbning, men ender med at vinde alligevel, så skal du ikke derfor konkludere, at din åbning var god. Så skal du sige, okay, jeg lavede en dårlig åbning, jeg endte med at vinde alligevel, jeg ville have vundet hurtigere og bedre, og jeg ville ikke have haft den samme risiko for at tabe, hvis jeg havde lavet en ordentlig åbning. Og selvom at det er imponerende, hvad Bertil har fået ud af det her spil efterhånden, vil jeg stadigvæk sige, at hans løber til e6-træk var en relativt stor fejl, hvor at Russian Robot kunne have sandsynligvis fået et virkelig godt spil. Men han var for langsom til at udnytte svagheden. Og sådan den kluntede måde, som sort brækker står på. Nu har sort jo så kun et minut tilbage mod Russian Robots 2,5 minut. Hvilket nok er den faktisk mest væsentlige faktor i den her position. Vigtigere end kongesikkerhed osv. Og han lader tiden gå, så det kan godt være, at han ikke har opdaget det. Okay. Så nu siger hans modstander det også. Ja, det er et stærkt træk, det der, og det så har jeg faktisk ingen anelse om, hvordan det ser ud som om, at han bliver nødt, at sort bliver nødt til at rykke tilbage, og han taber tid nu. Så han what? Hvorfor slår han ikke dronningen? Og kunne spille tårn slået dronning på d6. Var der et eller andet nastigt? Nej, der var ikke noget der. Og han havde ovenikøbet masser af tid. Sort har 10 sekunder tilbage. Sort kommer ikke til at vinde uanset hvad herfra. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bum. Så på hvid vand, og det er vel måske meget fair. Sort tænkte sig for meget om på et tidspunkt. Lad os lige prøve at se, nu sidder de bare og skiller hinanden ud. Lad os lige prøve at se, hvor. Nå, den skriver ikke, hvornår det er, og jeg troede, at den skrev, hvor meget tid I havde brugt på forskellige træk. Lad os lige prøve at gennemgå det her hurtigt. Det der træk der. Det går ikke. Altså, hvis han nu havde fået lov til at spille C slår, eller D slår C4, så havde det været fint. Men det er jo nemt at parere sådan her, som han gør. Og så står han bare med sådan en løber, der bare har grundlæggende spildt
to træk, fordi at først så er den rykket derhen, og så skal den rykke væk igen. Så han har spildt tiden her. Det her træk her er også ikke anbefalesværdigt. Her bliver han spillet løber G7, eller måske dronning, dronning C7, eller dronning G, B6, eller kom af med den der løber på en eller anden måde. Løber... Jamen, den, jeg har ingen anelse om, hvordan løber skulle komme hen. Så skal han, han skal spille... Springer B6, løber D7. Og så bunden E6. Løber G7, rokade kort. Rokade til kongesiden. Det ville være sådan noget som... Nogle af de træk, som sort ville være interesseret i at spille. Det her træk, jeg opnår ingenting. Opnår heller ingenting. Her, ikke? I stedet for at rykke dronningen A5 skak, og så rykke den tilbage igen. Nu har hvid fået et gratis træk ind, og det havde været godt, hvis det her træk havde været et, som hvid ikke havde lyst til at spille. Men hvid har det fint med at spille det her træk. Det er et fint træk for hvid. Det har selvfølgelig lidt den ulempe, at springeren ikke længere kan komme til C3, men den kan sagtens komme til D2, og det vil den måske nærmest endnu hellere. Så. Okay, den bliver sparket væk. Det her, det går galt for hvid. Det her træk, hvis ikke han havde taget det her træk, spørgsmålet er så, hvad han så skulle have gjort. Her skulle han have spillet springer til D2, og faktisk overveje dronningens siderokade. Det ender nok med at skulle være en kongens siderokade. Men dronningens siderokade kunne også, man kunne lige have den hænge i luften, og så kunne man se, hvilken vej sort rokerer. Hvis sort ikke rokerer, så spiller vi bare tårn C1, bunden på C4 slår D5, og så iværksætter vi et dronningssideangreb, som burde vinde. Okay, men der bliver slået... Se, nu gør han det. Hvorfor? Hvorfor spiller han ikke bare det træk først, og så ventede den? Den løber, den kunne han have taget. Hvornår det passede ham? Hvorfor ikke tage den på et tidspunkt, hvor at det, der er en eller anden god taktisk årsag til det? Nu ser det ud til, at sort er... helt tilbage i spillet her, har måske endda den bedste position. Fordi han har en slightly mere sikker konge. Og så altså det her træk her. Så skulle hvid jo bare slået dronningen efter der. Det er også lidt random træk til sidst der, men det var på grund af tidsnød. Så okay, fucking skak. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Ha' det rigtig godt. Hey, yo.